Tror ikke, den er ved at være? Tyggegummi. Skal ikke klistre fast. Ta. Numme. Amar, se her. Det er godt. Du har voksne til at hjælpe dig. Prøv at høre. Når det er færdigt, hør. Ja. Så tager du en arabisk brød ud. Det kan du sådan set godt gøre nu. Ja, lægger den. Og hvad gør du så? På. Så når du skal... Nej. Ja, det må du sgu selv om. Så lægger du det under den. Okay? Under. Så tager du en anden arabisk brød. Okay? Og lægger den ovenpå. Nej. Hvad skal jeg så gøre med det? Ja, det tænker jeg også. Skal jeg fortælle dig. Fortæl. Så tager du spydet, når de er færdigstegte. Så tager du den arabiske brød, så med en hånd, og så tager du det af, sådan og skubber du med. Og så kan jeg bare spise den på det. Nå, okay. Ja. Okay. Det klistrer så ordentligt fast. Mohammed, jeg kan teste nogle jeg tror lige det. Kan jeg gå hjem og lave pomfritter? Ja. Og hente majs, tænker jeg. Ja. Kan I styre det? Ja. De skal ikke være sorte, vel? Nej. Rødbrun. Ja. Jeg var ude at finde så mange. Jeg går hjem. Sædet med også lækker ned. Jeg sidder bare og bliver smil. Jeg sidder bare der til, at vi bare lader så lige hvis man taler, så kommer lige lidt. Og tage video gratis. Det er en app, man kan downloade. Jeg skal lige til strøm på Rysik. Sim armbånd. Er det noget perlerfrit? Ja. Vidste du godt, at hvis man installerer Snapchat, så hvis det er, du skriver en alder, der er under 13 år fra den her tid, så er det, at den laver noget, der hedder Snap Kids. Det eneste fejl ved ham, det er, han stinker. Så skal jeg se ham på toilettet. Må jeg gerne blive ham top på en power? Jeg kommer nu! Så vil jeg måske lige have det der til selv en vand. Der var et fyr. 16. Det var ikke så godt det her. Hvad er det med bagen? Jeg tror, hvis jeg får tiltrækket en gang nyere. Ja, de kommer nemlig, når der er Sodavand. sodavand. Der ligger en skraldespand her, Mar. Ja. Mål! Og skal vi tage lidt for. De er allerede gået amok. Denne gang så holder jeg grusen. Skal de der kyllinger vendes med? Nej, ikke endnu. Tæt på. Jeg er nødt til. Lige om snart. Din mor sagde, at de skulle ikke blive mørkere, Mar. Ja, det er de heller ikke. De er ikke engang tæt på den gule farve. Det er jo ikke, hvordan de ser ud på den anden side. Nej, jeg kan se, de er rå på den anden side. Det er også det, jeg kan. Jeg kan se det herfra. Take me out of doggy, take me out of doggy. Take me out of doggy. Jeg prøver lige at tjekke den her. Klistret. Den her, den er kun lidt farve. Jeg tror lige at vende dem. Ja. De begynder at få den rigtige farve. Nemlig, sådan skal det se ud. Jeg begynder at blive rigtig sulten nu. Hassan! Hassan, hvad er det? Se, han pind i hånden. Jeg skal bruge med en pind! Sæt lige på, ikke? Sæt dig ned. Ali, stop med ham! Læg den! Ej, Ali, Læg den! seriøst. Han slog mig med den her krasse. Slip. Slap af, kom. Ali, fri! Ali, slap af. Sæt dig ved jordene. Sæt dig. Jeg skal snakke med ham. Jeg snakker med ham, Ali. Det er godt, Mar. Ali, jeg skal nok snakke med ham. Ali.
Ali. Okay. Ali, jeg snakker med ham. Jeg snakker med Joanna. Ellers så skal det være en voksen. Jeg er sgu da også voksen. Hvem siger det? Det siger jeg. Og hvem ellers? Ja, det siger alle voksne. Hvad sker der? Han pisser i en busk. Ej, okay. Jo, det begynder at få lidt farve. Der er sådan noget hvidt der. Det gør ikke noget. Alice, kom så til sig. Ej, ma. En fluer med Mariahøn mødes. You got a moonlight. Hey Hassan, skal ikke kun fange mig? Ja. Den her, den skal herover ligge. Anna? Den her, den er ikke færdig. Anna? Nej. Anna? Hvad? Du vil ikke godt dernede? Ristede tomater. Du. Grillede tomater smager faktisk godt. Yep. Den ligger den der, det er bare tomatsaft, hvis der er noget på. Ja. Jeg siger det bare. Så man kan sagtens tørre det af. Der er ikke nogen, der siger det lige. Jeg tror lige, jeg tager. Lad dem ligge. Lad dem ligge. Det går i stykker. Der går lige en af dem. Nu har jeg taget min bajs. Det er bare lidt fedt. Smilla. Sådan. Biscuit. Herover. Nej, nu tager vi lige en tomat på. Det kan nemlig syde lidt. Så det er den første, der er færdig. Og tomaten. Jo, Anna, hun siger, hun er voksen. Det tror jeg ikke på. Hvor er du slem. Er det det? Nej. Et øjeblik. Sæt dig over, Ali. Sæt dig over. Det der, det vil jeg gerne have rigtig ro af. Jeg fandt Hassans gamle glas. Gamli. Gamli. Vi synes, det er gamli. Det kan i teorien også bare hænge fast, ikke? Ja. Vi skal spise. Du skal spise. Og så Mali. Så er spisetid. Jo. Så klam. Hold op. Jeg kan ikke bedre. Det er det, der er irriterende med den. Hassan hopper ind nu, du er færdig. Adam, det er din tur. What the running away? Nej, det er Ali.
desværre. Den har fået den sidste. Sorry. Den her. Du må få noget salat. Må jeg bruge den Nej, her? tak. Undskyld. Lige nu vil jeg bare ønske, at Du er din for mand havde været. langsom. Må jeg bruge den? Er det ikke hospitalets helikopter? Nej, det er meget sjovt. Det er Ja, eller hvis bare lyst til at ringe til politiet. Hvordan du kan vide, der har batteri på din telefon? Jeg husker, jeg var barn, tager en masse æbletræerne. Ja, og så... det er kun mig. Nej, det er kun mig. Nej, fordi der er det er mig, det er dig. Det er sådan, det går. Hun kan gætte, hvorfor en nummer de trækker i bingo, og så er det rigtig musik. Det er også det gode. Kom nu! Kom nu, knap! Kom nu, din knap! Kom og slap af. Den virker ikke. Amara! I har døje. Virk. Ja! Jeg sagde hjælp! Amara!